været oppe og se fængslet. Så det er en rigtig god måde at opleve tingene på. Man kan få lov at have vores hjemmeside. Og Kelly, som står for, vil han sørge for, at de andre kan komme med på udstillinger. Kenny, jeg kan bare, du kan forklare lidt mere om, hvad kunstsamlingen er. Jamen, vi er et markedsføringsbureau for kunstnere. Sødligt, rødret eller tør. Og der kommer rom fra forskellige steder i verden. Der er fra Panama, Mexico, Guadeloupe, Caribien. Nej, det skal jeg ikke være med til. Nej. Hvor kommer I fra? Vi er fra Louis Nielsen. I Horsens. Er I optikere? Jeg er optiker, og Brian er assistent. Ja. Hvad vil det sige at være assistent? Det vil sige, at jeg varetager alle de opgaver, en optiker ikke skal stå for. Altså sådan noget som styling af briller. Altså du retter briller? Retter briller, finder briller. Ja. Og assisterer optikeren med alt det, de har et behov for. Væske. Nej, for os. Nej. Nej. Og så her. Nu jeg polerer under væske. Job den. Og så bliver jeg, så hvis jeg er mig kæld, så kan du tjene kæld. Og så vender og vise mig. Uden risse, uden underlaten. Så kan du terrein oppoleren. Og så bejefter med ven. Og så ven og visne. Og visk. Så ven og visne. Det er fantastisk. Jeg vil så gerne være med at ramme fejlen her. Det er så muligt. Kommer I jo dejligt. Fortæl lidt om det. Fordi der er nemlig sådan en rigtig dejlig gåtur. Man kan gå dernede i shelterpladsen. Nede ved Korning Å. Og der er tegnet nogle stier ind her, og man holder op ved Kornen Kro, og så går man bare en tur dernede. Hvor er det dig der? Du må godt prøve at hælde lidt op i et glas. Altså? Ja. Ja. Eller hvad? Sådan. Så går det ud, ja. Ja, det. Og så må du gerne fortælle mig lidt om vinen. Det er en Californisk Zinfandel, som er lavet på ren Zinfandel-drue. Og det er et Manhattan-blend. Og den fås i vores Explorer-kasse her, hvor man får fire forskellige vine. To flasker hver. 8 flasker. Mæssigt tilbud er 3,69. Normalt prisen er 5,69. Ja, gør lige det. Jamen, sommeruniformen er meget tynd i det, som også bliver brugt til, hvad skal man sige, tavleundervisning, når vi sidder inde og alt det her. Den er let tilgængelig. Vi har brystlommen til diverse kuglepinde. Og er bare altså tynd i stoffet. Vinteruniformen her har jo så lynlås. Det vil sige, at den er lidt mere foret. Lidt mere lukket i forhold til vind og vejr. Det samme er lommerne. På sommeren er der knapper udvendigt. Her der sidder knapperne inde. Den er væsentligt nemmere lige at holde en god temperatur i, når du er ude i vinterperioden. Og så er den mere slidstærk. Er der ikke kniv og gaffel der? Ja. Nå. Kan der ikke flere kniv? Og jeg skal have det samme som... Og jeg vil bare godt have det i sådan en der. I sådan en lomme? Ja. Hvis de siger, det kan du ikke, så siger den afgørelse vil jeg gerne. Men det er bare fint. Sådan er det. Det der er med det smarte ved det, men det er med at have kamera i. Så når indbrudstyven han kommer ind, jamen så går alarmen, og så tager den billeder. Det der så er smart, jamen det er, at billederne kan sendes videre til politiet. Tilfælde også brand, hvis det er det, man har behov for. Og så kan man sende brandvæsenet eller politiet direkte. Så der er større chance for, at de faktisk vælger at tage sagerne, fordi de kan verificere, at der er en indbrudstyv i huset. Så det er den ene del af det, derfor vi har en mulighed for ligesom at gøre lidt mere ved det, end man ellers normalt kan. Fordi politiet faktisk har større mulighed for at tage sagen.
Det andet, der så er i det, det er, at vi faktisk lige kommet ud med nye produkter, hvor der blandt andet er kommet en røgkanon i. Og det gør selvfølgelig, at når en indbrudstyv han kommer ind i huset, jamen så har man en chance for os at, kan man sige, skyde den her røgkanon af, når man har verificeret, at han er der. Og det hjælper jo så til, at man på den måde kan, man gør, at han ikke kan se noget. Han kan ikke stjæle noget, han ikke kan se. Så mange gange, jamen, så vælger de enten at tage flugten ud af huset, eller også så bliver de faktisk fanget i røgen, så kan politiet komme og anholde dem.